Følelsen af at gå i moské, altså man er forbundet, ikke bare med folk omkring en, men med sin religion, altså med islam, med vores Gud. Vi skal starte med lasagne. Der er månedens aftenfest i dag, hvor vi ligesom fejrer, at vi er færdige med den her lange ramadan måned, hvor vi har fastet. I dag kommer nogle fælles veninder, nogle af min søsters veninder, klassekammerater og nogle af mine kusiner. Du har jo været op til omkring klokken 5, er det ikke? Jo. Se, det er så noget, jeg ikke kunne sådan håndtere. Jeg har haft så travlt her under ramadan måned, så tror jeg det er fint. Og så jeg glæder mig virkelig meget til det overstået, så jeg kan fokusere mere på turneringen. Altså normalt så er der nogle af mine kusiner, som ligesom plejer at holde den her månefest hvert år. I år er det os, der holder det. Jeg er altid blevet sådan lidt left out, da jeg var yngre. Jeg har altid plejet at sidde hos min far, hver gang vi var til familiearrangementer eller lignende. Men åbner den. Og så er der så en lille surprise indeni. Folk er rigtig glade for chokolade. Så var det sådan en lille søster, der fik opmærksomheden, fordi hun var lille og nuttet og så videre. Og store søster, fordi hun havde nogle kusiner og fætre på sin alder. Jeg har ikke nogen kusiner og fætre på min egen alder. Jeg har fået meget bedre bånd til dem nu. Det er også fedt at kunne holde det her i dag, fordi de ligesom kan se, at hun er kommet op i en alder, hvor det er, at vi faktisk kan gøre noget sammen. Derfor er det vigtigt for mig, at de kan lide festen i aften. Anusha, de kommer nu. Altså, nu er gæsterne begyndt at komme, og ja, nu vil jeg egentlig bare gerne have en hyggelig aften. Jeg er Anushas storsøster. Så godt, godt. Ja, hvad er du bare med? Pusser, at de har taget med. Det havde de ikke for det. Mine to kusiner kommer. Jeg har det også godt. Da vi skal til at starte festen, så er der nogle af mine kusiner og nogle af mine veninder, der melder afbud. Det gør lidt ekstra ondt, fordi man havde regnet med ligesom at se alle de her personer. Og selvfølgelig, man prøver at imponere alle med sådan en her dag, men når det er kusinerne, der holder det hvert år, så er det dem, man prøver at imponere allermest. Jeg tror bare lige, der var nogle. Mange af mine kusiner meldte afbud, men jeg er faktisk rigtig, rigtig glad for dem, der de vil lande med at komme. Man skal bare se det positive i tingene. Mors brors datter. Nå, ja. Min mors søsters datter. Okay, jeg skulle lige forstå det. Når det kommer til familie, så prøver jeg at gøre mit bedste. Om så er det panna, eller om det er skole, eller om det er så den her månefest. Det første gang, Anusha har gjort det her, og jeg glæder mig faktisk rigtig meget til at se, hvordan det kommer til at være. Okay, kan vi alle sammen lige passere ind i stuen, for det er lidt for meget. Med par to. Hørte det dessert, og vi har også hende ind fra. Så nu der vi i gang med at sætte hænder på, og jeg har lige sat på to hænder her, og folk er rigtig, rigtig tilfredse med, hvad det er, de får på. Mine kusiner, de har rost min måde at pynte op på, og de har rost maden, og de har faktisk kun rost alt det, vi har lavet her til aften. Så det er jeg rigtig, rigtig glad for. Vi ses! Hej hej! Eid Mubarak, gutter! Eid Mubarak! Det er Eid i dag, og vi er kommet her til moskeen i Valby, hvor vi skal tage Eid-bøn. Eid, det er ligesom vores juleaften. Vi havde en god stjernerødfest i aften, så jeg er slet ikke såret. Lad os bare sige det. Jeg tror kun, jeg sov i 25 minutter og halv time. Assalamu alaikum, Andi. Eid Mubarak. Følelsen af at gå i moské, det er jo, altså man er forbundet. Ikke bare med folk omkring en, men med sin religion, altså med islam, med vores Gud. Det her med, at vi kommer sammen i en moské og beder sammen, især når det er Eid-bøn, det betyder rigtig meget. Det var virkelig, virkelig dejligt. Det har været en lang ramadan måned, og så har det bare været den perfekte måde at afslutte både ramadan, men også starte Eid-dagen på. Nu skal vi hjem. Og sove. Ej, vi skal hjem og spise, og så skal vi sove. Jeg skal bare slappe af i dag, og så er jeg bare fuld turneringsmindet. Hvis du gerne vil se mere til Dronning og Panna, så klik her.